Velkommen til Holms Fynske Køkken. Mit navn er Claus Holm, og jeg er kok. En dag så tænkte vor herre, jeg skaber verden. Så skabte han verden. Så tænkte han, det kan jeg godt gøre bedre. Og så skabte han Fyn. Og på Fyn, der har vi de smukkeste kvinder. Vi har de dejligste lam. Vi har de flotteste asparges. Vi har de sødeste æbler. Vi har de bedste brygger. Vi har bedste øl. Vi har bedste snaps. Kan I mærke det? Vi har alt det, de andre ikke har. I hvert fald, hvis du spørger mig. Og der er nogen, der har sagt, Fyn er fin. Jeg synes, Fyn er møgfin. Jeg elsker det. Og hver gang vi har en gæst på besøg, jamen så har vi en fynsk råvare, som er hovedperson i vores køkken. Og så snakker jeg lidt med gæsten, og vi får nogle gode anekdoter, og vi finder ud af, hvorfor er det så fedt at være fynbo. Så er vi kommet tilbage i Holms lækre lille hule her, køkken, hvor vi har fynske gæster på besøg. Og i dag, der har vi en helt speciel gæst. De kalder ham Møtrækken. Er det ikke rigtigt? Det er rigtigt. Det er fordi, du er gammel mekaniker. Det er dig, Patrick. Du er så god. Patrick og jeg, vi har kendt hinanden i hvert fald over 100 år. Og så siger Patrick, kan jeg ikke snart komme med i det der køkken? Hvorfor skal jeg altid være andre? Jeg har også, og det har du, du har stor potentiale. Er det ikke rigtigt? Jo. Og så spurgte jeg dig, hvad er din yndlingsspise? Ja. Ja, hvad er det? Det er asparges. Det er asparges. Ja, tak. Og vi tager det hvide her, og så har jeg også lige taget nogle grønne her, og så laver jeg måske noget med fennikel. Og måske noget med det der, forsløg, ikke? Men allerførst, så skal de her lige skrælles. Jeg har vasket hænder. Det er godt. Det er vigtig viden. Ja. Så gør man sådan her, så ligger den der, og lægger vi den der. Skal vi lige fortælle, hvad vi skal lave? Ja, det er en god idé. Fordi vi i de her pølsetider, hvor vi ikke må spise kød, så vil jeg lave en hotdog til dig. En brioche hotdog med en rørt rygeost med lidt rabarbersaft og lidt sennep, som vi kører ned i hotdoggen. Lige luner den, og så steger vi de her asparges af, så de bliver lidt sorte. Og så laver jeg lidt hygge med nogle sylte grøntsager på toppen og noget fennikel eller noget halløj. Er det ikke lækkert? Så kan vi spise en det er hipster. Ja, det er det faktisk. Man tager hovedet, ja. Og så kører man sådan stille og roligt her rundt. Og det, der gælder om her, Patrick, det er jo, at det bliver fuldstændig ordentligt. Ja, så der ikke sidder nogen stykker. Du kan godt gå i gang. Ja, tak. Og hvorfor er det, man skal sige ja tak? Fordi det sagde du til mig. Du siger ja tak, ja. Så jeg ved, at... Jamen, det er sådan både høflighed og respekt i køkkenet, at vi ved, okay, den er fæsen ind, det her ikke... vi har jo til tider en rimelig hård omgangstone, ikke? Men det er sådan meget godt at sige ja tak. Okay. Så har man forstået opgaven, når man udfører den. Og du ved, at jeg har forstået? Ja tak, og det er så lige et spørgsmål, om du har det. Ja, fordi det er jo ikke... det kan jo bare være refleks. Ja, og det gør du faktisk ret godt. Ja, jeg har jo talt med din far og mor, de tænker, ja, det sagde jeg noget som lille. Patrick, har du gået ud med skrald? Ja tak. Ja, tak. Og hvad skete der? Så stod skrald der stadigvæk, ikke? Ja. Så tager man, er du klar, dengang jeg boede i Schweiz sammen med, ikke? Der ja. havde de sådan noget asparges i 1,5 måned, ikke? I 1,5? Ja, jeg tror, vi skrældte 1000 asparges om dagen. Sådan nogle fede sataner, som gør. Så gør man lige det, at sådan en tommelfinger op, der, kan du se det? Ja. Der kan man sådan knække den naturligt af. Okay. Altså... Hold da op. Den var stor knækket. Ja, var det ikke det? Men man kan, du ved, det her nede. Det er dernede? Ja. Okay. Det er sådan et stykke der. Det er fint nok. Ja. Det her, det gemmer vi. Ja, nå. Det er bare sådan et tricks. Hvor går du hen? Sådan der. Patrick, han er lige væk. Jeg var lige på gulvet. Som man siger. Det her, det er simpelthen suverænt at gemme. Mm-hmm. Fordi, at så kan man lave en lille aspargesuppe. Okay. Sådan der, nu kan vi lige slå på den her. Det er altid godt lige at varme sin airfryer op, ikke? Ja. Skal vi tage en med? Skal du lige have lov til at tage en med? Ja, tak. Det godt, gør jeg. Du gør det godt, men. Jeg er meget nysgerrig på... Der er mange ting, jeg er nysgerrig på. Ja. En af de ting, som jeg er nysgerrig på, det er jo det der med... Altså, nu snakker vi lige lidt om det der med køkkenet, ikke? Ja. Hård tone og sådan nogle ting. Du er jo sådan set en lun, altså vi har jo lavet mange ting sammen i mange år, og du er jo egentlig taget slet ikke så brysk og så farlig i virkeligheden. Det får ret. Du er jo faktisk meget, meget, meget sød og betænksom og... Jeg prøver. Og hjertevarm. Ja, det var meget sødt sagt. Og du tager dig meget af dine venner. Ja. Hvorfor tror du, at kokke kan få det der ry der? Jamen det er fordi, vi er jo... Jeg talte med en kvinde her i weekenden, som sagde, at det kan jo ikke være rigtigt, at I skal tale sådan til hinanden. Og det kan man sådan set have ret i, men det er jo sådan lidt det der med, at vi er under pres. Vi skal levere. Det er jo ikke ligesom en håndværker, der siger, når man på mandag, der kommer jeg lige og laver det sidste, for jeg nåede det sgu ikke lige i dag.
Så vi skal levere, ikke? Og vi er jo også, folk betaler mange penge for det, vi står med, ikke? Så det tror jeg er en af rundene til det, ikke? Og så bliver det jo stille og roligt bedre, ikke? Men er der nogen, der kommer til, tror du, at dø lidt i den proces, fordi de tidligere måske, altså, det er jo også lidt, nogle gange kan jeg jo godt tænke, det er lidt unfair, fordi I er jo blevet opdraget på en bestemt måde. Ja, jeg tror, at det skal nok gå, og vi skal også nok finde ud af det. Verden bliver også anderledes, men jeg har sådan lidt, du ved, nu kan jeg godt få røvfuld for at sige det, ikke? Du kan godt skære resten ud af det der. Ja, tak. Det er med, at så sidder gæsterne derinde, ikke? De går ud og spiser. Ja. Men de tænker, så, nu er det gået 20 minutter. Nu er det gået 30 minutter. Hvornår kommer mad hjem? Prøv at høre, du er ude og spise med din kone. Kan du bare sidde og slappe lidt smule af? Altså, det er der også, ikke? Og så kommer tjeneren ud til kokken, ikke? Og siger, hvor 4 de har rykket på maden. Og så starter det et eller andet, ikke? Altså, så den går jo begge veje, ikke? Men det må man jo helst ikke sige, det der med, jamen, hvis nu gæsterne også bare tog dem ro, når de kom ud, så havde det været fint. Man kan godt få nogle gange den der fornemmelse, synes jeg, at der er nogen, der er ude at spise, og så skal de have det overstået, så de kan komme hjem. Lige præcis, og det er synd. Ja, er det ikke det? Lidt? Jo. Må du se der? Ja. Det her, det er jo næsten lige så godt som pølser. Det er faktisk bedre end pølser, ikke? Sådan der. Du har slet ikke puttet noget fedtstof på? Intet, det står bare her og steger. Så kan du lige stege det der, så går jeg lige ind og henter en citron. Det prøver jeg. Ja, og nu er du alene i køkkenet, Patrick. Ja. Prøv at være med at ødelægge. Ja, tak. Som man siger. Ikke ødelægge noget som helst. En lille smule stressende, fordi... Kan du stå og underholde lidt derinde, ikke? Det er skide godt. Jeg er faktisk ikke helt klar over, men altså, jeg tænker, jeg vil vende det stille og roligt. Claus han er gået ud i det store kølerum. Ja, kør det. Så skal du forklare dine seere, hvad du står og laver. Ja, nu skal jeg det her, og det bliver rigtig jeg ved jo ikke, hvad jeg laver, så det bliver jo også... Og prøv at det er jo hemmeligheden ved at være kok, det er, at man skal bare se ud, som om man ved, hvad man laver. Ingen grund til at klage, Claus Holm er tilbage, der var en citron. Tak. Og der kan du godt skælde mig lidt ud og tænke, hvorfor er du ikke styr på det? Det her, det er jo det, man på et fint sprog kalder Maillard-effekten. Okay. Det er ligesom på kød, hvor man har det umami, du ved, når man laver stegeskorpen, ikke? Ja. Det er jo her, jeg fortæller alle, at der sidder gratis smag. Her kommer det naturlige sukker ud fra din grøntsag, som så karamelliserer. Og det her, det er gratis smag. Du kan jo bare, du ved, lad være med resten af ting, så smager det ikke. Men det her, det smager simpelthen så fantastisk. Og det giver noget helt andet, ikke? Jeg synes sgu, så ja, det er sjovt. Vi er jo lige ved at dø af grin en dag nede på lejerskolen, ikke? Hvad er forskellen på de hvide og de grønne? Farven. Er det det? Nej. Okay. Nej, det var dumt sagt. Nå, men det kan du godt være. Den hvide, når den kommer op af jorden, Ja. så har man lavet sådan en sandbanke nærmest, ikke? Ja. Så kommer den op hernede fra, du ved, stille og roligt. Så gælder det om at have sandet eller jorden nu helt op til, så den ikke får det her sol. Nå. Ikke? Fordi hvis den så kommer igennem, så bliver den jo mørkere, tænker jeg. Ikke? Men det er sådan, at den er sådan inde i sådan nogle små, hvad skal man kalde dem? Bjerge? Nej, det kan man kalde dem. Sådan nogle små volde dernede, ikke? Hvor de så står dernede, ikke? Ja. Og bliver virkelig stående længe. Ikke? Ja. Hvor de grønne asparges, det er også men den kommer op frit fra jorden, og så tager man den og sådan et stykke over, ikke? Så står den der, de bliver heller ikke så store. Smagsmæssigt er de grønne sådan lidt mere ærteagtige, og de hvide er helt fantastiske. Jeg kan jo bedst lide, når man koger den grønne, eller hvad hedder det, spiser den grønne rå. Nå. Enten så skal den have været kogt eller stegt, synes jeg. Okay. Ikke? Men det er forskellen, det der med, at den ikke får noget sollys overhovedet. Interessant. Ja, det er det. Og det gør også noget ved smagen, simpelthen. Altså, Ja, det gør det. Ja, det er sjovt. Du kan for eksempel tage sådan her. Ja. Og så den her har altså bare fået en lille smule citron. Men det smager jo helt anderledes. Hey. Ja. Det er vildt. Og føles også helt anderledes. Ja. Det er godt, min dreng. Du gør det godt. Ja, mange tak. Skal vi have den der. Og så har vi herovre en lækker lille. Du vil sige, at det er en fodhøvel, det er det ikke. Men det her, vi skal lige have lidt citron henover. Og prøv lidt, når man så gør det her, Patrick, fordi så gør man det her henover, ikke? Ja. Fordi så den der citronsky, hvor der sidder masser af aroma i, det kommer ned i. Så flækker du lige den der, og så smider du halvdelen af saften op i. Ja. Altså, den her led. Det hedder så, ja tak. Nå ja, ja tak. Undskyld. Patrick, you have one job. Ja. Tak. Prøv at se der, hvor smukt det er blevet, ikke? Altså op i her, halvdelen. Ja tak. Det er nok cirka halvdelen. Det er nemlig præcis det der halvdelen. Og så her lige til sidst, ikke? Så giver den lige lidt... Få en lille olie. Se, nu begynder panden at tale til dig. Nu taler den til dig, Patrick. Det siger du jo tit, det der med, at det taler til. Er det lyden, eller Ja, er det... det er lyden. Okay. Prøv at høre, hvordan den... Ja. Og jeg står heller ikke og fipper rundt med panden og får den til alt muligt. Den står bare stille og roligt nu og steger. Det er også sådan et godt trick, når man nu laver, bøffer, ting og så, ikke? At man sørger for at bruge varmen. Det er jo derfor, vi tænder for den, ikke? Så skal folk stå og rive den der pande rundt, ikke? Og det er fandme så synd.
den der ting med, altså skal der bare fuld knald på varmen fra starten af? Ja, det skal der. Okay. Så danner vi skorpe, ikke? Ja. Det er helt fantastisk. Det ser altså også godt ud. Det fik jeg første gang i Venedig. Sammen med Anne var vi inde på sådan en lille fin restaurant. Det var nærmest sådan en mafia-restaurant, hvor der var de her små gammeldags gardiner foran vinduerne. Og vi kommer ind, og så står tjeneren og kigger han på os. Hvad vi er at spise. Jamen, vigtigt er, hvad drikker I? Så siger jeg, Barbaresco. Nå, så fik jeg lov til at komme ind. Han sagde, havde du sagt Amarone eller Valpolicella? Det gider jeg ikke. Han var sådan en stor, flot tjener, virkelig, og en ældre herre, ikke? Ej, hvor sjovt. Ja, han var fantastisk. Så hvis du havde sagt det forkerte der? Ja, så har jeg ikke fået lov til at komme ind. Så har jeg simpelthen bare kunne gå med vej. Så spiste vi frokosten dernede, og det var så asparges, der var knaldsorte, ikke? Han står og anretter dem, og vi får risotto, tænker jeg, og vi drikker Barbaresco, ikke? Den fineste slags. Og så siger han, så er vi jo ved at være færdige. Så spørger vi, om vi må bestille bord til i aften. Vi har bord igen i aften. Ja. Så fik vi så steak Fiorentina. Det var det bedste måltid, vi fik. Der kom vi faktisk i en 4-5 år i rap. Okay. Bare for lige at besøge. Nu skal du bare se her. Det her, det er jo et forårsløg, ikke? Mm-hmm. Og det her, det ligner jo lidt dig, når du stopper munden. Det er godt. Er der mere kaffe? Skal du bare se, så tager vi det her i. Fordi så laver vi lige vores egen ristet løg. Ej, hvor sjovt. Ja, det. Det var sgu da noget. Det kan du lige gøre. Ja. De små toupéer der. Det der. En af tingene med det her program, det er jo, at det skal være fynsk. Ja, og det er det. Er det særlig fynsk at asparges? Ja, det synes jeg. Ja. Altså, der hvor herre han lavede verden, ikke? Så tænker jeg, det kan jeg godt gøre bedre. Og så skabte han Fyn. Og så tænker jeg, hvad skal de være kendt for? Vi er asparges ud fra Millinge. Ja. Jeg synes, at vi har de bedste asparges. Ja. Det synes jeg. Både de hvide og de grønne. Og det siger du ikke bare for at være sød ved fynboer? Nej, det var fandme ikke. Det er virkelig, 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 virkelig godt. Virkelig, virkelig godt. Nu har jeg lige været lidt ude at rejse sammen med Anne, hvor vi har været til Bordeaux og steder, ikke? Ja. Det kan vi med der. Ej, hvor er det sjovt. Hvordan får du de der idéer, Claus? Fordi det er jo ikke... Jeg havde ikke fået idéen at bruge... Altså, jeg smider bare det der ud. Ja, men det er jo sådan lidt, du ved, i den her madspilstid og alt muligt andet, ikke? Og så tænker man, så har på et tidspunkt var jeg inde og spise på Noma. Ja. Og der havde René taget porerne, eller de her små, og så har han, du ved, friteret toppen, og så har han fyldt det her med noget havtaske eller andet, ikke? Det var virkelig vildt. Altså, det var sgu da meget smart, det der, ikke? Og så tænkte jeg en dag, jeg lavede den på Godmorgen Danmark, så kunne man lave sin egen ristet løg. Så lavede jeg sgu da den der. Fedt. Ja, det er det. Så kan man lige lave sådan en her, en enkelt her. Det vi gerne vil nu, det er sådan, vi prøver at skabe så meget smag som muligt ud, og nu prepper vi bare, kan du se det? Okay. Og man kunne også godt, hvis man har lyst til det synes jeg bare ikke, jeg gider det ikke. Men sådan en fennel her, hvor man bare snitter det på mandolinjernet og giver lidt citron sammen, sådan en lille lakridssmag på sin, hotdogs, men det gider vi ikke, gør vi det? Nej, det passer ikke. Det er dig, der bestemmer. Det er mig, der bestemmer. Så har vi taget de her grønne asparges, og dem har jeg lige givet en lille smule hyldeblomst, det synes jeg også er enormt fynsk. Så kan du give dem en lille smule citron. Ja. Det kan du godt gøre. Hvad hedder det så? Ja, tak. Ja, tak. Det der, nu sagde du det der med lakrids. Ja. Kan du huske det? Det kan du godt, fordi du skrev blandt andet en kogebog. Ja, det gjorde jeg. Der var et tidspunkt, hvor lakrids, det var bare... Det var lakrids. The shit, ikke? Ja, altså, det er sgu på alting og bruges i alting og sådan noget. Hvordan kommer sådan en smag, og så forsvinder igen? Jeg tror, lakridsen kom, fordi, du ved, jamen, så var det nye, ikke? Og det var en smagsgiver, vi ikke havde brugt i det salte køkken længe, ikke? Og det var virkelig, virkelig hypet, ikke? Men det var sgu også for meget for danskerne. Jeg kan huske, der var en gammel mand, der ringede til mig og sagde, nu stopper du, Claus Holm, for det er nu ostehandler, og kan du minde fandme op på det lakrids på sine oste? Ikke? så den fik en på hatten. Det blev bare for meget? Ja, det gjorde det. Og på den måde, så døde det ikke. Og anden får jeg lov til at leve, ikke? Man kan sige, at nogle steder i dag kan man godt købe lakridspulver, tænker jeg, men det er jo ikke... Vel. Ikke på samme måde? Nej. Altså, jeg tror bare, du ved, folk fik sgu for meget af det. Det var ikke godt. På for kort tid, eller bare? Ja, det tror jeg, ja. Der er mange steder, man slet ikke spiser lakrids. Hvad tror du, altså hvad er det, der... Hvor spiser man ikke lakrids, Hans? Jamen, altså jeg tror, man spiser... Ja, altså i England for eksempel, der er det jo ikke sådan en... Ja, altså, der er jo mange steder, hvor de ikke er vant til at spise lakrids på samme måde som os. Ja. Tror du, det er, fordi det er for meget? Eller, altså, ja, men jeg tror også, at det der med, at man tænker... Der er jo mange mennesker, som ikke tænker, nej, det her, det skal vi ikke have, eller det er for underligt, ikke? Ja. Så det tror jeg... Nå, skal vi lige have noget kaffe? Ja. Men skål.
Og du har Michelin. Ja, jeg fik en god kop. Og tak for, at jeg måtte komme. Altid, Patrick. Jeg synes, det er skide hyggeligt. Nu laver vi sådan en... det er jo sat med noget af det mest fynske, man får, ikke? Det er lidt rygeost. Ja. Op i med det. Og det kan man så vælge at blende der. Man kan vælge at lade være, ikke? Men nu gør vi sådan her. Køber vi lige lidt rabarbersaft op i. Okay. Det er også sådan lidt fynsk, ikke? Og så tager du lidt citron igen. Ja. Tak! Ja tak. Ja tak! Ja tak. Ja tak! Undskyld. Ja tak! Ja tak. Det der skal nok nogen sige, ej, hvorfor vil de ved med at sige det? Det var da jo irriterende. Og så tager vi lige lidt sennep her. Sådan der. Og så må du godt lige sådan mose det lidt rundt. Ja. Tak. Når man ikke er vant til det, så bliver det bare træls, ikke? Nå, men det er jo bare en tillæring jo. Man kan jo vende sig til meget. Ja, det kan man. Så har vi bruger karsen her. Det er sgu meget godt, du kan se. Ja. Så lige. Okay. Ja. Sådan der. Ja, det er godt. Nu har der mosen rundt, så kan vi lige tage give den en piskegris, så skal vi gøre det. Du har stor flere for det der. Tak. Der må der være nogen, der sidder derude og tænker, ham der, skovtrollen, ham kunne vi godt. Det er sjovt det der med, altså, jeg har nogle gange sådan en fornemmelse af, at du kan smage ting op i hjernen. Ja, det har du fuldstændig ret i. Det er sådan en, jeg tror det er en evne, jeg har fået af vor herre, at jeg kan smage ting uden at smage dem. Du behøver simpelthen ikke smage dem. Du kan... Så tænker jeg, den er der, jeg skal bruge det der, jeg skal gøre sådan der. Det er sjovt. Sådan, ikke? Ja, det er en fed ting at få, ikke? Ja, det må virkelig være, altså særligt i dit arbejde må det da være en kæmpe fordel. Jeg elsker alt ved det. Og det skulle være godt, det der, Patrick. Det var godt. Jamen, tak. Hvad gør jeg med sådan en her? Ja, den sorger efter opvasken og siger, så skal der ryddes. Ja. Jeg kan også lige lægge det her, så kan jeg selv rydde det. Det er en god idé. Sådan der. Så skal du bare se her, så har vi taget sådan nogle briocher her. Dem kan man købe nede i en lokal. Så det er sgu meget godt, ikke? Jo. Og så gør vi lige det, at vi åbner den bare lige sådan en lille smule af, og så tager vi en ny ske. Hvad fanden har vi dem her? Og når du siger brioche, hvad betyder det? Det er jo det er sådan en, altså opskrift på, det er jo næsten lige dele æg, smør og mælk, ikke? Det er sådan en meget fedt brød. Franskmændene bruger det enormt meget, ikke? Og det er så ligesom kommet hjem, ikke? Så gør du sådan her. Smør du lige begge sider derinde. Og det gør du også på den anden. Det kan du så få lov til at gøre, ikke? Men du kan se. Det er bare lige smør kanten med det, ikke? Ja. Fedt. Jeg synes, der er sådan en ting, jeg lægger mærke til, når jeg ser dig lave mad. Det er den der... At du tager aldrig ret meget af noget. Altså, det er sådan meget delikat. Ja. Jeg kommer så du det, jeg kommer allerede til at tage en kæmpe... Ja, men det gør ikke noget. Det bliver sådan lidt voldsomt, når jeg gør det. Jeg tror, det er måske også en af kokkeforskellene. Ja, bare lige åbne den her, ja. Det er godt, min dreng. Det kører for dig. Hvad lærer I på kokskolen? Altså, hvad er det vigtigste, man lærer på kokskolen? Jeg tror, at det vi lærer, det er, du ved, altså det visuelle og så smagen, ikke? Altså, når vi skal skære en gulerod ud i boulonnais, som er små bitte tern, ikke? Jamen, så er det små bitte ens tern, ikke? Så kan man sige, gør det noget for smagen? Nej, det gør det ikke. Så derfor skal du også lære en masse om smag bagefter, ikke? Det er jo noget af det, vi lærer. Så alle de her klassiske retter, så vi ved, hvor tingene kommer fra. Jeg har jo altid haft det sådan, at hvis man kan sit klassiske køkken, ja, så kan man begynde at eksperimentere. Men kan man det ikke, så skal man lade det ligge. Okay. Altså hvis du bare tænker, at jeg vil herop og lave fusionsmad og alt muligt andet, ikke? Eller det mad, som René Redzepi gør ind på Noma, jamen, hvad er grundlaget for det? Hvis du ikke ved, hvordan man laver en banæs eller en hollandaise på den, så kan du ikke... Det svarer lidt til en mur, der går i gang med at mure et hus, og tænker, gud, jeg var ikke klar over, at der skulle cement. Ja. Så du tænker, hvis ikke man ved det fra starten af, så er man på den. Så skal man ikke gå i gang overhovedet. Nej. Man skal, prøv at se, så lægger vi sådan en hernede. Nej, hvor lækkert. Og det gør vi også her. Så kan vi sætte dem ind i airfryer. Har vi givet dem salt og peber, kan du huske det? Det har vi ikke. Nej, det er jo godt. Så gør vi lige sådan her. Så kan du lige give den anden lidt salt. Ja. Det prøver jeg. Hvor dygtig er du. Jamen tak. Og så sætter vi dem lige hernede i airfryeren. Ja. Begge to. Ved siden af hinanden? Ja tak, ja. Det er nok det eneste, vi kan der. Det er det nok. Det var et dumt spørgsmål. Nej, det var det ikke overhovedet. Jeg viser lige... Ja, prøv at se der. Det ser sgu godt ud. Og så skal det bare derind. Så samtidig med, så har vi lige stået. Nu får vi 2 slags løg, kan man sige. Vi har 2 slags asparges, og vi har 2 slags... Vi har forsløg, og så har vi den der lidt stegte løg der, ikke? Kan du se det? Ja, det er vildt. Så bliver det bliver skide godt, det her. Jeg er imponeret over den der
Hvornår fik fordi du spurgte, hvad jeg godt kunne tænke mig, så siger jeg asparges. Jeg elsker asparges. Hvornår får du ideen til alt det her? Jamen det gjorde jeg faktisk. Jeg bestilte aspargesene, og så tænkte jeg, altså, det er nok kogt, det asparges med hollandaise, det er alle folk til det. Det der med at prøve at give dem en ny inspiration, skubbe dem lidt til kanten. Det er også det, jeg gør med foodtruck, når jeg kører med den hver dag. Så tager jeg fat i nogle klassiske retter, og så skubber jeg den lidt til kanten. Og tænker, hvad fanden er det for noget? Men så får de deres horisont udvidet, ikke? Det som jeg ligesom siger, men du har jo fået din asparges, men du gør det på en anden måde, ikke? Og jeg har jo tit set dig stå hænge ved pølsevognen, ikke? Og drikke en Congo, og så få en rigtig klassisk... Ej, det passer ikke. Men det var det, jeg tænkte. Når jeg ser på dig, så tænker jeg, Patrick... Han kan godt lide en hotdog. John Mogensen, 1967. Masser af hotdogs. Det er der på toppen af hans krop. Men også, jeg tænker det der med, når man så skal lave et eller andet, hvis jeg skal have dig til at spise med flere grøntsager, hvis jeg siger, vi laver en asparges hotdog, så dit hoved tænker, jeg hotdogs, det er sådan noget med pølser, tænker jeg. Så du glemmer egentlig lidt, at du ikke får en pølse. Ja, lige om lidt. Det er rigtigt. Og så gælder det om at få nogle sprøde elementer i det, ikke? Noget, der smager noget. Har du givet det der salt? Nej. Nej, det må du så også godt gøre. Ja, tak. Og så får det karse. Og så har vi den her. Tror vi kan have sådan 2 der på, eller hvad? Nå, men det er da flot. Er det ikke det? Jo. Så sætter vi, når de kommer ud, så sætter vi dem der på. Det er også en ting, jeg lægger mærke til ved dig. Du har altid mange forskellige... Jeg kan godt lide det, ved jeg også. Også når vi har gæster derhjemme på Radioskud, der får de også forskellige tallerkener. Jeg elsker det. Ja, men det kan jeg godt lide. Det og du er pissegod til at se. Altså det der med... Jeg kan huske, du på et tidspunkt fortalte mig det der med, hvordan du... Altså du nærmest kunne tegne, hvordan du vil servere retten. Altså, eller ikke nærmest, du gør det. Ja, altså, det gør vi altid, når vi går i gang. Så det, og inde i mit hoved, der ved jeg jo lige præcis, hvordan jeg gerne vil have det. Og Anne, hun er sådan en, hun kender mig, min kone, ikke? Så siger hun tit, hvad foregår der inde i hovedet? Så jeg vil gerne have det der og det der og det der, ikke? Hvordan ser det ud derude? Er det ved at være der? Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Er det det? Ja, det er jo sprødt, kan du se det? Så du går efter det sprøde? Ja. Sådan der. Voilà. Så skal vi simpelthen bare til at bygge den op, ikke? Ja. Og så først, så tager vi lige... Kommer der nemlig noget frisk creme på her. Okay. Få det lidt mere. Også tage en sprøjtepose til, altså, det har folk ikke. Sådan der. Det kan du så gøre på din, ikke? Ja, tak. Det her, det bliver godt. Det smelter lidt. Ja, det er godt. Det lægger sig næsten som sådan noget smør. Sådan noget smør. Der er noget smørcreme der. Bum. Det er skide godt, det der. Og så kan du tage sådan en der. En asparges, ikke? Ja. Ligesom en pølle. Ej, hvor sjovt. Sådan der, ja. Ja. Og så tager du et par stykker af de der løg, jeg lægger på. Ja. Det er der. Yep. Ikke? Hvad for et køkken har du været i, altså du bedst kunne lide at være i? Det er faktisk mit eget. Ja. Da jeg havde i Gåsen, ikke? Ja. Det kunne jeg skide godt lide. Det var virkelig fedt. Og så da jeg boede i Schweiz, var jeg også et super fedt køkken, ikke? Men jeg er jo sådan bygget til at, hvad kan man sige, at skabe mit eget, ikke? Ja. Men jeg kunne godt lide at være i Schweiz. Det var virkelig fedt. Hvorfor lige Schweiz? Fordi det var ordensmusein, ikke? Og det var super godt. Altså, det var fandme godt. Og der var bare... der var styr på det, ikke? Og det er du ikke altid på mig. Sådan der. Så laver du sådan 4 dommers. Ja. Og når du så ser nogle af dine gamle... Nu tænker jeg for eksempel på Louis. Ja. Altså, du ved, som er bravende, fantastisk hoteldirektør på Stella Maris, og har været i kokkelærer hos dig. Yes. Hvad tænker du så, når du ser sådan en gut? Jeg bliver skide stolt. Ja. Også fordi Louis, han kom ned til mig i lære, ikke? Og så pludselig begyndte han at tude og sige, jeg savner mine venner, og jeg vil hellere, du ved, han var jo 18-19 år, 18 var han jo ikke ret gammel. Og det ville han bare. Han gad ikke stå og lære med, fordi han kunne ikke feste, og han kunne ikke dit, han kunne ikke det. Han var super talent. Og jeg var frygtelig sur. Jeg kan virkelig huske, du må godt sætte den der på os, ikke? Ja. Jeg kan virkelig huske, at jeg var sur på ham og skældte ham ud, ikke? Og sagde, okay, så stopper du. Men konsekvensen er, at jeg kommer aldrig til at tage dig ind igen. Og så skete der jo det, at han kom et stykke tid efter, så startede han faktisk nede som køkkendreng igen. Og så snakkede jeg med Michael Hansen, og så hjalp han ham ud på Stensgaard Herregårdspension, og så blev han udlært derudfra. Så han kom tilbage? Ja, men du ved sådan, jeg havde sagt, at jeg ville ikke tage med lærer, men han kom ind og hjalp lidt og sådan noget, ikke? Og så
så var det. Det var faktisk... Der var du principfast der. Ja, lige der var jeg. Men så kan jeg huske, at der var jo rigtig mange, der begyndte at blive kendt, som skrev og sagde, ja, Claus Holm, du har kraftedeme været det største røvhul over for mig, og du fortjener ingen, du har taget noget krasse. Ja. Du fortjener ingen fremgang og alt muligt. Og de elever kan jeg jo stadigvæk huske nogle af dem. Og der ringede Louis en dag, kan jeg huske, jeg stod inde på toppen af Coops bygning. Ja. Og så ringede han og sagde, jeg bare sige til dig, at jeg er simpelthen så glad for, at du var min chef og skabte mig til den, jeg er i dag. Så tænkte jeg, fuck alle de andre. Wow. Ja, det var Louis, han er et betænksomt godt menneske og ekstremt dygtig. Vildt. Virkelig. Du skal vi til ham ind i køkkenet i dag. Det var en god idé. Det synes jeg. Han kan enormt godt lide at lave sløjfer på forsløg. Sløjfer på forslag? Ja, når man har kogt en forsløg, så det gjorde vi da i 90'erne. Når vi så kogte forsløg, så vendte vi den lige, og så drejede vi den. Okay. Prøv at se det. Ja. Det er en lækker lille hotdog. Ja, det er jo fantastisk. Ja, det synes jeg, den er pivfræk den dag. Hvor er det vildt. Og det hele er kommet ud af dit hoved. Ja, og du har lavet det. Ja. Det kan da godt invitere damen på. Ja, det tænker jeg. Ja, det er skide godt, det der. Det Så kan vi sætte os hen og spise det. Ja, det er en god idé. Tak. Tak selv. Tak fordi du gad være i mit køkken. Meget med glæde. Det var var en stor fornøjelse. Og så ikke pædagogisk du er. Synes du det? Ja. Ja, det sagde Martin også. Det er der virkelig ikke mange, der har sagt til mig, men det er jeg faktisk glad for, at I synes. Jamen, man føler sig jo både velkommen og... Jeg tror, det er noget af det vigtige, hvis man skal skabe noget magi og noget lyst og noget kærlighed i køkkenet, så gælder det om ikke at bruge opskrifter. Ja. Og så gælder det om, du ved, jeg skal sørge for, at du er rolig, og du tænker, gud, har jeg lavet det her ikke? Det er jo det mest fantastiske, jeg overhovedet kan gøre. Det er at guide folk i et køkken stille og roligt, så de finder magien i det, der er her foran dig. Fordi hvis du står hele tiden og kigger i en opskrift, så ser du det, der foregår. Så kigger du ikke ned i panden eller gryden og tænker så her står du hele tiden, okay, hvad har jeg her, ikke? Og jeg havde selvfølgelig fændigen med, ikke? Men så tænkte jeg bare, nej, du passer sgu ikke ind i det her spil i dag, så du ryger til side, ikke? Og det må man gerne, når man laver mad. Tænk, nu har jeg købt det ind, så skal jeg også bruge det hele. Nej, det er ikke altid, man skal det. Jeg har tænkt over, at der kører enormt mange reklamer for de her måltidskasser i øjeblikket. Ja. Og alle reklamerne, de er bygget op på den måde, at det ligesom problematiserer det at lave mad. Altså, du ved. Og jeg tænker, hvad har vi brugt her nu? Nu har vi brugt under 20 minutter på at lave det her. Ja. Og det er jo lækker mad. Ja. Og vi har stået og snakket, at vi kunne have gjort det på 10. Og det er jo det også, jeg synes, der er, altså mad skal være simpelt. Og det er det, jeg gør, for eksempel i foodtrucken, ikke? Jeg kommer der til Brugsen kl. 2, 2:15, handler ind til 2:30, fra 2:30 til 3, der prepper jeg lige lidt. Fra 3 til 5, der laver jeg mellem 300 og 600 smagsprøver, fordelt over 8 retter. Hold da op. Dang. Og det er jo, altså, så har vi 4 faste opskrifter, tænker jeg. Så har jeg sådan 4 løse, ikke? Ja. Og man siger, den der står ved siden af mig, så hvad laver du nu? Jamen, så gør jeg det der. Jeg bliver altid inspireret af, om jeg er i Valsund, eller jeg er nede på Als, eller jeg er et sted over ved København, så bliver jeg sådan, hvad er det for nogle mennesker, der kommer, og hvad er det? Og så står vi og laver mad, og viser dem, at det er nemt, det her, ikke? Det er også derfor, jeg fortalte dig, at jeg skulle prøve at gå live for den der Facebook, fordi så folk kan se, at det er noget rod indimellem, hvor jeg bare, du ved, det går lidt stærkt, og tænker, men det er jo ægte og ærlig mad, der kommer ud, ikke? Og vi sørger selvfølgelig for at holde rent, ikke? Men jeg hersker bare på en eller anden måde i kaos. Men det er også helt vildt, det der. Jeg har jo været med ude et par gange, hvor så står du der, og så laver du mad, og du snakker, og det er forskellig mad, og der kommer bare folk væltende ind, og du kører service, og det hele. Elsker det. Det er jo helt vildt. Hvordan kan du holde styr på alt det? Altså, uden at få stress? Det får jeg ikke. Altså lige der får jeg det ikke. Altså det gør jeg ikke. Når jeg er i foodtrucken, så er der ro. Altså det er mit safe spot. Det er der, hvor det er mig, der bestemmer, det er mig, der kan, og det er mig, der vil, og det er mig, der skal. Ikke? Og det kan jeg sgu godt lide. Der får jeg ikke noget stress. Ja. Fordi der er ikke nogen, folk betaler ikke for det, der er ikke nogen regler, der er ikke nogen, der ved, hvad der skal være. Det gør jeg. Og nogle gange, så kan jeg godt se, fuck, det ligner lort, det der. Så må jeg gøre et eller andet ved det, ikke? Ja. Og det er også det der med mad, ikke? Altså når man står og laver mad, så nogle gange, så fejler man, synes man. Men den der fejl kan jo være med til at bygge videre på en ny ret. Fandme spændende. Det er det. Tak. Skal vi sætte os over? Ja, tak. Det er jo fantastisk. Så er der altså det der, det er jo en forholdsvis sund hotdog, ikke? Altså, det er jo nemt at lave, ikke? Og jeg tror, den har det hele karse, som giver lidt bitterhed og lidt sprødhed i asparsen, og lidt brændt pølse, som er en asparges, og så det her sandwichcreme, eller rygeost med sandwich. Fandme lækkert. Det håber jeg. Så tager man lige sådan her. Og så kører man. Det er fandme godt. Det er lækkert. Ja, det er det faktisk. Hold kæft, det er...
Så det er sprødt og... Det er første gang, vi laver den. Ja, det er det. Du har opfundet en klassiker. det er en krasser. Det er en vegetarisk krasser. Ej, hvor er den lækker. Ja, det er den faktisk. Den har alle mulige... Den har jo alt det der, som... Det er også, hvis man tænker på sådan en... Det sagde Christian Bitz engang. Han sagde, at den mest velkombinerede ret, det er jo en hotdog. Der er sennep, remoulade, ketchup, pølse, løg. Der er jo alt, hvad du skal have til en umami. Det er sjovt. Der var pissehuseren og spiser en der, men det er jo det gælder om her. Og her har vi jo det brændte i asparsen, og vi har syren, og vi har bitterheden, og vi har sennep, og vi har rygeosten. Vi har jo det, ikke? Der er det hele. Og det knaser, og det er salt, og det er... Hold kæft, det er lækkert. Det er altså virkelig lækkert. Ja, karse kan noget. Det er en fin hotdog. Den er rigtig fin. Den er god. Hvornår er det, du bliver kendt? Altså, hvornår er det, at Claus Holm, tv-kokken, kommer til? Altså, jeg kan huske, jeg skrev i 99 til Cecilie Frøkjær. Ja. Inde på Godmorgen Danmark. Om jeg vil gerne derind. Jeg kan huske, jeg skrev lidt med, at jeg gerne vil udfordre Nikolaj Kirk på broen. Det tænkte, hvad fanden sker der ikke? Så fik jeg lov til at komme ind. Og så gik det ret lang tid, så kom jeg jo på igen. Og så kan jeg huske, at jeg havde en anden kok med den, men ham gav det ikke, og så blev det mig. Og så har jeg været med i mange år der, ikke? Jeg har faktisk lavet Godmorgen Danmark siden 99. Wow. Ja, det er snart 26 år siden, og det er 26 år siden, ikke? Så har jeg været, du ved, on and off længe, ikke? Så havde jeg en lang periode, hvor jeg var på hele tiden, ikke? Og der begyndte sådan, jeg tror efter et års tid, begyndte jeg, så sådan i starten af 2000, begyndte jeg sådan lidt, kunne jeg godt mærke, at nu sker der lidt, ikke? Men så begyndte jeg, så var jeg jo heldig, at både TV2 og Nordisk Film og Godmorgen tænkte, ham kan vi godt bruge til et eller andet, ikke? Så begyndte jeg at lave God Appetit, og der banker det igennem. Det gjorde vi jo hver dag. Sammen med Christian Bitz, ikke? Så havde vi live torsdag og fredag, og de andre dage, der lavede vi bare live on tape, ikke? Det var fandme fedt. Var det inde på Hovedbanegården i København? Ja. Og der skete der noget. Altså, og så fik jeg lige pludselig job hos Coop, ikke? Altså, det hele blev bare... Bums, det var fedt. Så gik jeg mange år med det, hvor jeg bare var... Altså, der var jeg kokken, tv-kokken og ting, altså, ikke? Og lavede rigtig mange ting. Så i 7 gik vi konkurs. Det var ikke så godt. Mens jeg var på Godmorgen Danmark, og så... Ja, så stod det lidt stille, og så tænkte jeg, så starter det jo bare en gang til. Og begyndte at lave 5 fede kokke og alt det der. Så altså, på den måde har jeg været med i det der landmandsøger kærlighed, madmænd og kærlighed, tror jeg det hed, ikke? Jeg er med i Grillfeber. Jeg skulle lave en del programmer. Det er helt vildt. Ja, og så begyndte jeg de senere år at holde foredrag, ikke? Og nu laver jeg på Godmorgen, der er nu 56, ikke? En af de ældste derinde. Men jeg er glad for dig, og taknemmelig over, at jeg må være med. Og som jeg siger til Anne, jeg er jo altid... nogle gange så tænker man, at være kendt, ikke? Det kan også godt have sin bagside, som man ikke kan sidde og ynke med. Det kan det godt, altså, hvor man tænker, du aldrig har ro. Altså, det er ikke ligesom Michael Jackson, det er ikke det, jeg siger. Nej, men der er vel en... Ja, der er lidt indimellem, hvor jeg tænker, hvorfor har jeg ikke bare det ro? Men jeg er glad. Mest af alt, fordi jeg også kan gøre mange mennesker glade, ikke? Når de skriver, at du kan lave en videohilden til min datter, eller til min mor, eller et eller andet, ikke? Det vil jeg gerne ikke, eller nogen, som er særlig udsat på et eller andet, ikke? Jamen, så kommer jeg sgu hjælpe. Du er heller ikke en, der siger meget nej, vel? Nej, det er virkelig dårligt til. Virkelig ringe til. Det skal jeg også blive. Skal du blive bedre til det, eller? Nej. Jeg min fortid, den har jo indhentet mig nu. Hvordan det? Jeg er jo, altså ikke lyde sådan noget, jeg har levet et hårdt liv. Som kok ude over Henningsbanen, ikke? Stjerner på kosen, og det eneste jeg tænkte på, det var at blive Danmarks dygtigste kok, have 3 stjerner, og jeg smadrede alt om mig. Altså jeg var virkelig stadig. Så prøvede Anna og mig at få børn, og vi fik også, men så gik det galt. No. Så kunne vi få børn, så tænkte jeg, nej, det skal jeg ud af. Og så, så tænkte jeg, nu skal jeg ikke være så meget kok, nu skal det være mennesket, Claus Holm, ikke? Mm. Og det kan jeg jo godt sådan mærke nogle af mine samarbejdspartnere, og sige, men vi sætter jo potter og pander, og det var tv-kokken og alt muligt, men jeg var bare ved at knække sammen over det der, ikke? Den her puh. Og så sker der det her, du ved, jeg var i 5 fede kokker, og vejede 140 kilo, og fik en ny bedste ven i Mark Appelhaug, ikke? Og det var også godt, og så, hvad fanden skal jeg sige, Patrick? Så væltede bussen bare, du ved, for alvor, det han gjort igen nu. Og nu har jeg egentlig holdt det
rimelig hemmeligt indtil i dag, hvor du kommer, og der har jeg så lagt en Facebook op og siger, jamen jeg har fået hjerteflimmer. Og det kan godt være for mange, at det er ingenting. Nogle siger, det kommer du over, men det gør jeg ikke. Det er mit hjerte, det er mit hoved, det er mit fucking sind, der er på spil, og det har jeg svært ved. Altså specielt når jeg er alene. Jeg elsker dig og Molly at komme med din hund. Og det gør min dag bliver lidt. Jeg skal til scanning kl. 5 i dag, ikke? For at se mit hjerte en gang. Så jeg har fået 5 stød og en operation, ikke? Og jeg er bitter, og jeg er indebrændt, og nogle af lægerne siger til mig, vi kan ikke sige, hvorfor det kommer. Andre siger, at man er overvægt, blodtryksmedicin, stress og et hårdt liv. Og det er jo lidt ligesom en bil, der er slidt. Og jeg begyndte at styrke sport, da jeg mødte Mark, der var 50, ikke? Ja. Løb 50 halvmarathon og Ærø 2 gange, cykle Aarhus København 2 gange. Ja, du har virkelig dyrket sport. Ja, det har jeg. Kørt 500 km med min gode cykelbody Claus Alfeldt. Og når jeg tænker tilbage, så kan jeg godt huske lidt om, så fik jeg sådan lidt, hvad fanden er det for noget? Det trækker lidt, og jeg kan ikke det hele. Men så fandt jeg også den der, jeg troede ikke, jeg havde noget vilje, men det kunne jeg altså. Jeg løb Ærø rundt på 14 timer, og den hurtigste løb på 6,5. Og Mark var med mig, ikke, og tænkte, at det var hårdt for alle, ikke? Og da jeg så kom op her til lægen, jeg havde været i Thailand med Anne, og det er sgu ikke længe siden, så siger jeg kunne ikke rigtig trække vejret helt ned, ikke? Og jeg kunne ikke følge med, når vi løb, jeg kunne ikke følge med, når vi cyklede, så jeg tænkte, hvad fanden er det her for noget? Så jeg er oppe i lægen, og så sidder jeg helt stille så nu, og så er mit hjerte banker med 180 eller et eller andet, ikke? 13 minutter efter, jeg var indlagt. Hold da op. Måtte ringe til hende og sige, at der er noget med mit hjerte. Og du ved, jeg var pisse bange, tænker, det er nu, jeg skal dø. Jeg har altid været bange for at dø. Jeg lavede det der nummer nede på Tåsinge for 5-6 år siden, hvor jeg kørte hjem. Og så lige pludselig står der bare blod ved næsen på mig. Og jeg tænkte, fuck noget lort, ikke? Og der var en dame, som var sygeplejerske, der løb. Altså, jeg har altid troet på Gud, ikke? Men efter den dag, der tror jeg endnu mere på mig. At hun var sygeplejerske, tror jeg, ikke? Jeg kan ikke huske, at hun siger, jeg aner ikke, hvem hun er, men jeg ville ønske, at nogle gange lige kunne sige hej, tak. Fordi hun fik mig på hospital og alt muligt, og så skulle jeg egentlig have lagt mit liv om. Det fik jeg ikke gjort helt. Og nu kommer det sådan lidt igen, det anden gang, ikke? Og den her gang er det sgu alvorligt, fordi at, mit puls er høj, og min krop er stresset indeni. Jeg er sådan set udenpå, tror jeg ikke. Anne siger, du er lidt stresset. Ej, jeg er sgu ikke stresset, men det er nok. Jeg kan godt høre, når sådan, jeg går til en psykolog nu også, for ligesom at få det der dødsangst på afstand. Og så siger han, prøv at fortælle mig, hvad der var. Jeg står op 4:15. Så går jeg i bad. Så var en kop kaffe. Så går jeg med Otto, så skal jeg helst lige gå med Otto inden 6:30, eller 6:30 til 7, ikke? Og så skal jeg være i bilen 7, 7:15. Og så skal jeg træner jo, jeg har noget personlig træning, og så har jeg noget spinning, og noget pilates, og noget spinning, ja. Så det når jeg også, og så skal jeg være herude 9 helst, ikke? Så skal der pakkes bil til foodtrucken, og jeg skal helst køre 11 eller 12, eller efter hvor jeg skal hen. Jeg skal lige hjem og gå en tur med Otto, 11 eller 12, eller efter hvor jeg skal hen. Så er jeg ude 2:15 et sted i en brus. Skal jeg handle ind, skal jeg helst være klar 14:30 med at være færdig, så 3 skal jeg være klar, så kommer de første kunder. Så laver jeg mad til 5. 5 skal jeg lukke, jeg skal køre 17:05, så er jeg hjemme mellem 7 og 8. Så skal jeg lige have 1,5 time til at pakke bilen af, gøre den ren og ting, så jeg vil gerne være hjemme ved Anne 8:30, så jeg lige kan nå at få noget aftensmad og sige hej. Og så skal jeg være seng 10, fordi så skal jeg sove, og så skal jeg op. Hold da op. Og det bliver 2500 km om ugen i foodtrucken, men når jeg er i foodtrucken, det er mit safe spot, det er ligesom en skildpadde, det er mit. Altså her kører jeg bare og har det egentlig skide godt, og jeg synes egentlig ikke, at det på den måde er hårdt. Men jeg kan godt høre det også, når jeg siger det nu her, at det er deadline på deadline på deadline på deadline på deadline. Ikke? Det er nogle vilde dage. Ja, og sådan er hver dag. Og så prøver jeg jo at lukke ned for weekenderne, ikke? Jeg skal jo lukke nogle ting ned, ikke? Men det er jo svært, når jeg lige ting, man gerne vil. Mm. Så nu er jeg bare sådan, du ved, det jeg allerhelst vil, det er at køre med min foodtruck. Fordi det gør mig glad på mange måder. Jeg møder mennesker, jeg hører historier, jeg hører alt muligt, altså alt. Men det er jo lidt syret, fordi når man ser de der stjernekokke, som du er jo en del af, så virker I jo nærmest udødelige, ikke? Altså, I har styr på det der køkken, og I bum, og du ved, altså den der udødelighed der er vi smadret. Der er ikke ret mange, der tør snakke om det. En af mine absolut bedste venner, det er Søren Gerke. Og vi taler sammen om alt. Det er helt uden filter. Ja. Og han er jo er mange dømt på den ene måde, ikke? Og det er jeg sådan set også. Hvorfor?
det? Vi er anderledes, fordi vi tænker anderledes, fordi vi gør tingene anderledes, og fordi vi er, som vi er. Jeg tror, nogen synes, vi er ekscentrikere. Og måske passer vi ikke ind i den her verden, eller så er det verden, der ikke passer ind i os. Altså her, hvor jeg nu her, jeg har jo taget håndtagen af mit dør, for jeg vil ikke have folk ind. Nej. Jeg er mennesketræt. Det er kun folk, som jeg holder af, som dig og Molly og min kone, og det er meget, meget få mennesker, der får lov til at komme ind. Jeg havde jo kokkeskole, og tænkte sammen, det kan jeg ikke styre med. Det er for meget. Ja, fordi det er mit rum, og nogen så hvor det roder helt vildt, men det er sådan der inde i mit hoved. Kigger man rundt her, ikke, så er der bøger og alt muligt, men jeg kan godt lide det. Det er meget holmsk, ikke? Ja, det er det. Alle de der mange vilde ting, der er sat sammen. Men vi to kender også hinanden igennem lang tid, ikke, og har prøvet mange ting sammen. Og du ved også, hvad det er, jeg er, ikke? Det er jo også taknemmelig over at være gift med Anne, ikke? Hun er jo, da jeg startede med at lære hende at kende, ikke, der havde hun sådan en lille mappe med sådan nogle plastiklommer i, og der hang bonger på, hvad hun har brugt hver dag, så hun kunne følge med. Okay. Så strukturerede hun det har jeg ødelagt. Der er du ikke helt. Nej, det er jeg ikke, og hun gør det heller ikke mere, men hun er satme struktureret. Så nu kører hun til Lerø, ikke? Har haft det i 3 år, ikke? Vender det om og kører et flot plus, ikke? Og hun fik tæsk i starten af med de der lortekokke, som stak hende i ryggen med kniv og alt muligt. Og flere sagde, vi skal lukke restauranten, og vi skal dit og datten prøve, at den restaurant, den er vælter ud af, ikke? Og de laver god mad, og det er lækkert, og kokken er på plads, ikke? Og Anne satser sit liv på det, ikke? Gør det skide godt, ikke? Altså det bliver hotellet, ikke? Og Halberg har smidt penge i det, så der bliver renoveret af værelserne. Jeg tænker, så Anna er med ind over det der. Det er jeg sgu stolt af, ikke? Selv med, jeg synes, rollerne er vendt. På de gamle dage var det mig, der arbejdede. Det var mig, der gav en gas og alt muligt, ikke? Og nu er det hende, ikke? Hun sidder i 3 bestyrelser og kører hotel, ikke? Og jeg bare tænker, kæft, hun kunne jo få hvem som helst, hun ville. Så har hun bare valgt sådan en dramaklon som mig, ikke? Enten var det sort og hvidt, eller så giver vi gas, ikke? Hun er jo virkelig en stor del af dit liv også, ikke? Ja, meget. Og har altid været en, ikke? Altså. Og jeg ved jo også nogle gange, ændrer det sig. Nu har vi været sammen i 38 år. Og kærligheden, den ændrer sig. For når man lige er mødtes til, hvor man boller som kanin, og nu snakker vi om kaniner, ikke? Altså, men det er jo en anden type kærlighed, der kommer, ikke? Og der er vi nu, i den fase, ikke? Og der er ikke noget, det får du ikke noget videre om i skolen, eller noget. Det er jo livets lærer. Og jeg tror, der er nogle gange, at hun tænker, jeg gider, om vi er sammen til vi dør. Det er vi. Jeg har lovet hende, og det har lovet præsten, og det har lovet hvad her. Så. Men det er jo klart, det er jo ikke altid lige nemt. Og for mig er græsset ikke grønnere på den anden side. Det er, jeg ved, hvor jeg hører til, og jeg ved, hvor jeg skal vågne op og gå i seng. Det er også derfor, jeg altid kommer hjem. Fordi hvis jeg ikke elskede hende, og tænker sig, så går jeg bare by på et hotel, og så kunne jeg have 7 affærer med 7 forskellige kvinder, ikke? Fordi det er også muligt. Jeg tænker også, nogle gange så kører du jo til Nordjylland, og hjem igen, og så til Nordjylland næste dag. Ja. Og det giver jo ingen mening. De fleste vil jo... Ja, jamen, det er rigtigt. Det med, det giver jo ingen mening. Det giver netop mening. Det giver jo netop mening, at jeg kommer hjem til hulen, til Anne, Geo og Otto. Det er min hund og kat og Anne. Jeg kommer hjem. Jeg når at sove, jeg når at holde om hende, eller... Det kan man ikke så meget, når de er overgangsal, så bliver de varme, ikke? Men jeg kan i hvert fald lægge en hånd på hende, ikke? Ja. Og vi står op om morgenen, ikke? Selvom vi begge to er trætte, men så når vi lige at kysse hinanden godmorgen og alt det der, ikke? Det er vigtigt, Patrick. Men jeg synes jo også, det er vildt, fordi nu, jeg har for eksempel skilt 2 gange, ikke? Og det der med, og ligesom i det der afgørende øjeblik, ikke sige, det gider jeg simpelthen ikke det her. Nej. Men sige, det her, det skal vi løse. Ja. Altså at blive i det, det har jeg fandme stor respekt for. Altså, og hvordan gør man det? Altså, hvad er det, man... Jeg tror, man gør det ved, at man har bygget et fundament op af ren kærlighed. Ja. Altså, ligesom når man bygger et hus, ikke? Der skal soklen sagt med være på plads, så man er sikker på, at man kan klare stormvejr, ikke? Og så skal man vide, at man sådan kigger lidt tilbage. Altså, det her har vi prøvet før. Altså, det er altså 38 år, så kører du ikke bare på skinner hele tiden, vel? Det ved jeg så. Og jeg tror da, vi har været der før, ikke? Men det handler om at kunne prøve at rumme. Ikke at man skal rumme, men man prøver det, og man respekterer hinanden og tænker, okay, nu er det her, vi er lige nu. Og det skal nok gå. Ja. Altså, nogle gange sætter ord på det, og andre gange så sætter man ikke ord på. Jeg siger jo, at vi snakker om alt derhjemme, ikke? Men det gør vi ikke altid. Nogle gange er det også bare stille. Det er en god hotdog. Ja, helt fantastisk. Den er også lidt ligesom livet, Claus. Ja. Den har det hele. Sur, sødt, salt og bitter, lidt sprød og lidt knæk. Ja. Det er fantastisk, det der. Jeg synes også, det er fantastisk, det der med, at du får det hele ned i. Ja. Altså, det har du sagt mange gange, det der. Der skal være de her ting, for ellers så bliver man ikke... Så bliver du ikke mæt, du bliver ikke stimuleret. Og det er vel ikke specielt usundt? Nej, så man kan sige, sidder der en ernæringsekspert, så vil nok sige, det der brioche, ikke? Der ligger nok de 300-400 kalorier i det, ikke? Men til gengæld så er der
en helt hvid asparges, ikke? Der er grønne asparges, der er lidt forårsløg og lidt lækker rygeårscreme, ikke? Med noget sennep i. Så altså, den er jo sundere end så meget andet, men det er fedt. Det er også livskvalitet, ikke? Jo, hold kæft, det smager godt. Hvor meget dårlig samvittighed skal man have, altså? Ikke. Man skal ikke have dårlig samvittighed. Det er jo sjovt at kigge på det der, at når du skriver et eller andet på sociale medier, altså bliver det, altså, der bliver virkelig lagt mærke til det. Bare mens vi har gået rundt her i dag, så har Ekstrabladet ringet, og forskellige andre ringet, og Billedbladet. Ja. Hvordan, altså... Det kommer altid bag på mig. Ja. Altså, jeg bruger min Facebook som en slags ventil. For der er jo også nogle små dumme kommentarer, ikke? Men der kommer altid nogen for nogle gode kommentarer, hvor jeg tænker, det kan jeg godt bruge til noget. Nu er der en, der lige har skrevet til mig om min bog, så det er meget godt. Ikke? Og de ved også godt, at jeg har ikke brug for gode råd, tænker jeg, men der kommer nogle ting, ikke? Så når jeg lægger det op, jeg har egentlig ikke tænkt ret meget over det, men så ramte det mig bare lidt ud. Jeg har ondt alle steder, ikke? Og jeg tænker, jeg går og kigger på det her fucking ur, og tænker, nej, hvad sker der ikke? Jeg skal tage det der ur af, men det kan jeg ikke. Hvad ser du på uret? Jeg ser pulsen. Nu er den lige været nede på 46, ikke? Nu begynder at tage nu op på 55. Jeg kan ikke lide den at komme ned under 50. Og så ved jeg, at hvis den stiger op til 140, så er der hjerteflimmer igen, ikke? Så det er jo hele tiden, okay. Nej, nu er jeg ikke okay. Nu er jeg okay. Det lyder også stressende. Ja, det er det. Og så er jeg så bange for at miste alt muligt. Men det gør jeg ikke. Jeg har jo verdens bedste i Brugsen, og dem der, jeg refererer til, Torben og Jesper, som ringer til, at du er skidegod, og vi er glade for dig, og alt er godt, og du skal bare køre på. Og det er jo kæmpe ros at få, ikke? Men det ryger bare ikke ind. Lige snart de lakker, jeg tænker, det er bare noget, de siger. Jeg er sikkert på vej ud nu. Men det er jeg ikke. Jeg gør mig umage hver evig eneste dag om at give det bedste, jeg har, ikke? Og så lader jeg bare det på Facebook, du ved, for ligesom at, prøve at få noget ro i hovedet. Og prøve, du ved, sådan, ikke forsvare mig selv, men forklare, at jeg er sgu ikke så meget på sociale medier, som jeg burde være, eller jeg skal være, eller jeg får ikke gjort nok på mine potter og pander, hverken i Kvickly eller Brugsen, eller det andet, ikke? Det er jo vigtigt, men lige nu er det sgu vigtigt for mig, at mit hjerte slår til tiden. Der var ham der munken, der sagde, du har 1000 problemer i løbet af en dag. Når du er syg, så har du en. Ja. Og det er kraftigt. Det er godt sagt. Ja, og det er jo, han siger også, du bliver født en dag, du lever en dag. Du dør en dag. Men du lever en dag. Du kan ikke sige happy life. For du aner ikke, hvad dit liv bringer dig. Men du kan sige happy day. Altså, det er i dag, jeg lever, og nu har sådan, du ved, jeg kan ikke gøre noget ved i morgen. Den er ikke startet nu, den er ikke født nu. Jeg kan ikke gøre noget ved i går, den er død. Så hvad kan jeg gøre noget ved? Jeg sidder lige nu her med dig. Førhen, så kunne jeg godt stresse mig over det. Jeg tænkte, Patrick, vi skal være færdige her. Fordi jeg skal. Ikke. Nu ved jeg godt, jeg lige fortalt om min deadline-ting. Men før, der var jeg jo halvt inde i mødet med dig, videre til det næste. Nu er jeg til stede. Altså, det prøver jeg rigtig meget. Ikke? Ofte, nu render Molly, din hund, rundt herinde. Ikke? Jeg elsker det, fordi jeg er til stede. Ikke? Og sådan set glad for det at prøve. Ikke? Og det hjælper jo også en i sådan en hverdag, ikke? Hvor det går så stærkt. Og det er også, når jeg står i foodtrucken der fra 3 til 5 og laver noget, så er jeg jo til stede der, og det glemmer jeg alt andet. Jeg er jo begejstret og glad for det, ikke? Og så glemmer jeg sgu, at jeg har hjerteflimmer og nedsat pumpefunktion og ildebrand i kroppen, eller hvad fanden hedder det, helvedesild, alle lort, ikke? Fordi så står jeg der, lige så snart jeg kommer ud i bilen, og der bliver lukket, så starter, ligesom dieselmotoren kører, så begynder det at starte, så kommer tankerne. Og og det er jo der, jeg prøver. Ja, så går det galt, for så får jeg ondt af mig selv. Og så skal jeg have noget slik eller andet, ikke, selvom jeg ikke må. Jeg er på Wegovy, jeg skal tabe mig, også fordi mit hjerte ikke skal slæve rundt på det der, ikke. Og nu har jeg, så var jeg nede og veje 93, så var jeg på 95, så var jeg 97, så nede på 95, ikke. Det er sådan, jeg ligger og roder der, ikke, og så spørger jeg lægen, din krop er stresset, det kan jeg også se på uren, ikke. Det er sjovt det der, når du siger det der med, at så glemmer du at hilse ned på, eller du kan ikke overkomme, eller du kan ikke rumme og hilse ned på hospitalet. Jeg mener ikke noget dårligt med det, altså du kommer til at lyde lidt dårligt, når jeg siger det. Men når man så ser dig ud i foodtrucken for eksempel, så er du jo en stor, du hilser på alle, og snakker med alle, og altså det er ligesom, du... Det er jo på, det er jo mit, jeg er sikker der. Jeg ved præcis, hvad der sker. Det er mig, der styrer, det er mig, der bestemmer. Det er mit univers. Nede på hospitalet. Jeg tænker bare, at jeg skal dø i dag. De finder et eller andet, de ikke har fundet før, og du ved, altså, det er slet ikke,
Og jeg også, når jeg holder foredrag, så er jeg på. Så er jeg ikke på, jeg er selvfølgelig nervøs, når jeg går på. Men jeg kan godt være sådan, hvis Anne siger, at vi skal ud og besøge nogen, eller til en reception, og tænker, så er jeg jo fuldstændig ved siden af mig selv. Så er det ikke, så er jeg ikke i kontrol på noget. Så er det jo ikke mig, folk er kommet for at se, eller sådan noget ting. Så skal jeg ikke præstere. Og alligevel så er jeg ikke, så er jeg ikke forberedt. Eller sådan, så det er så lidt, det er sådan en mærkelig situation at stå i, hvor jeg tænker, for det er ikke fordi, det skal handle om mig, det er slet ikke det. Men jeg ved bare, hvis jeg skal præstere, som jeg skal i foodtrucken og holder foredrag, så kører det. Så er det helt andet vej væk. Men hvis jeg sådan, du ved, når jeg går rundt ned på sygehuset, så er jo skal du tænke på sådan en lille 4-årig, der bare rendt rundt og ikke har nogen far og mor, og tænker, fuck, i helvede, det er et stort sted der, mand. Og inden jeg kommer fra, så har de taget min skelet og min tarm og alt muligt andet. Ikke? Det revet ud over. Det går ikke der. Jeg var nede for sidste uge, ikke, hvor jeg skulle komme alene og skulle tage min psykolog første gang, jeg kunne finde det. Selvom det er samme sted. Jeg var lige ved at ringe, og så tænkte jeg, så trækker du lige vejret, så gik jeg for højt, så gik jeg for lavt. Så var nogen, der hilste, og så tænkte jeg, får ikke hilst det, det er satan der. Og så lige pludselig tænkte jeg, det her der. Og så ind, sidde i venteværelser og trække vejret, ikke? Men skide gode psykologer, sådan at de har, fordi jeg er bange for at dø, og fordi jeg ikke rigtig kan styre tankerne. Så siger han, hold, du skal af med uret. Jeg prøvede det i går i 2 timer. Frygteligt. Men får du så stress af det? Stress, men jeg synes, mit hjerte var oppe ud, og jeg tænkte, nu har jeg fået hjerteflimmer igen. Så jeg tænkte, jeg får hjerteflimmer. Ej, så prøv at tage det i lort. Jeg har fået hjerteflimmer, jeg siger til dig, jeg kan mærke det. Det er en vild periode, du er i gang med. Ja, og jeg er 56, Patrick. Og de siger, du ved, når man bliver 50, så bliver man rolig. Glem det. Det vil jeg sgu ikke. Du kan sove, når du bliver gammel. Jeg skal op og pisse 5 gange om natten. Det kan jeg alle. Jeg synes, der er mange ting i det, synes jeg. Ja. Som, jeg har sådan, du ved, jeg har bare hørt, der ved mænd mellem 50 og 60, det er den farlige tid, ikke? Så jeg skal bare blive 60. Så bliver jeg gammel. Det er der jo ikke nogen garanti for. Så jeg tænker mig, jeg skal ikke bare igennem. Så jeg har sådan lavet sådan lidt mantra for mig selv. Jeg skal ikke overleve, jeg skal leve. Altså, jeg skal ikke have det overstået. Altså, min kone sagde til mig dengang, hvor det er rigtig galt, at livet det er en gave, ikke en opgave. Og det er jo rigtigt. Og man skal jo ikke hele tiden sige, men jeg skal bare have det her overstået. Du skal ikke overstå noget. Du skal være her. Altså, jeg holder også foredrag om det der midt i livet, lidt ud af os selv, ikke, hedder det. Og det med, hvad vi ikke får talt om. Vi taler ikke om stress, vi taler ikke om manglende rejsning, vi taler ikke om overgangsalder, vi taler ikke om... der er mange ting, vi ikke taler om, og det gør det kun bedre, når man lige får sagt på jer. Og det har jeg faktisk lært af de soldater og veteraner, som jeg har nogle virkelig fantastiske venner, som jeg mødte ved at cykle. Og så de veteraner har været ude i verden, og det er ikke fordi, de er gamle, de er jo mellem 40 og 50, ikke? Og det der med, når man spørger dem, hvordan går det, så er de til sted og fortæller dig, prøv at høre, gamle dreng, det går af helvede til. Det snurrer rundt i kasketten på mig, eller andet. Og det der med, at så bliver du også selv til stede og tænker, er noget, jeg gør for dig? Og så får man jo lige pludselig hjælp, ikke? Og der er også et par stykker af dem, der allerede har skrevet på Facebook og skriver ind til mig og siger, husk nu, hvad vi kan og hvad vi ikke kan, ikke? Der er en speciel, han sagde til mig, prøv at høre, jeg har også de der bekymringer. Og så nogle gange tænker jeg, er den her bekymring, er den realistisk? Ja eller nej? Hvad skete der sidste gang, jeg havde den her bekymring? Okay. Hvordan løste jeg den bekymring? Og hvad skete der reelt? Og så opdager man, sidste gang din kassekredit, der var overtrukket, der tænkte nu går du konkurs. Og så ringte du til banken, og hvad sagde de så? Du får bare et bevilget overtræk. Og så løste det jo så. Så var der ingen grund til at bekymre sig. Så kørte det hele alligevel igen, ikke? Men det er vel også, der er vel en fordel i at blive ældre, er der ikke det? Jo, det er man har prøvet nogle ting. Ja, det synes jeg da også, at det er også det, der er fordel i at være gift længe, ikke? Man har prøvet nogle ting, man har set nogle ting, og man ved nogenlunde, hvad der skal ske, ikke? Men omvendt, så bliver man også bange, Patrick. Jeg tænker, jeg er over halvdelen, ikke? Jeg er ikke klar til at dø. Og jeg tænker på det hver dag. Det gider jeg sgu ikke. Men det er også lidt mærkværdigt, det der, jeg kender et par stykker, der har haft noget med hjertet, du ved også nogen, der er blevet opereret og så videre. Og det er jo som om, at der er et eller andet, der går lidt i stykker, som man ikke rigtig kan reparere igen. En tillid eller et eller andet, jeg ved ikke, hvad man kan kalde det. Det er jo, altså, de siger, der er mange andre organer, der er lige så vigtigt, men hjertet, det er jo ligesom det, der giver dig liv, ikke? Så det synes jeg heller ikke er sjovt, når de skal ind i det. De siger, nu må vi vinde, og jeg har fået lavet sådan nogle små brændinger, og der er nok hul igen. Hul? Okay. Det? Og der siger, når almindeligt det kører, så siger de 4x15 slår 15 slag.
Det gør det 4 gange i minuttet. Bum. Så 15 på dem op, 15 på dem op, ikke? Mit, det kører bum, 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 ikke? Det er jo jeg tror, det var Julia, der sagde det. Hun siger, du skal forestille dig sådan et orkester, hvor dirigenten er gået hjem. Så blæser de bare alle sammen, hvad de har lyst til. Og når hjertefunktionen går ned, og du har det der hjerteflimmer og tænker, så tænker jeg, hvad fanden er der sker? Så kører det der. Men når hjerterytmen er på plads, så er det ligesom, at dirigenten, ikke? Så 1, 2, 3, 4, 1, 2. Så det er sgu meget godt at tænke på, ikke? Jeg synes, det er så fantastisk, at du snakker om de her ting, for der er også mange mennesker, der ikke snakker om det. Ja, det er jo også for at overleve, Patrick. Altså, hvis du kommer op, og jeg bare sidder sådan så fanden er galt med ham. Hvorfor siger han ikke noget? Han er sur på mig. Kan ikke lide mig? Har jeg gjort den forkert? Her okay, han giver ikke snakke med mere. Så er det bedre lige at få sagt på at høre, det er, altså, jeg var slet ikke ved at aflyse, men jeg tænkte bare, når han kommer, så er det bare at sige, jeg er kraftet med en dårlig dag. Men så havde du Molly med, for eksempel, ikke? Og det gør jo, at hun kommer bare væltende ind, gamle dame, der er super glad, og bare tænker, det er sgu fedt. Altså, det med, at så prøver jeg bare, så er jeg bare en ud med hende, ikke? Og gå ud og skære noget koldt svinemærke fra i går til hende, ikke? Og hun slapper det. Så bliver jeg sgu glad af det, ikke? Og tænker, nå. Ikke? Og jeg havde ikke, hvis jeg skal være helt ærlig, styr på maden i dag. Det kom i sidste øjeblik. Og det er også det, jeg begynder at tro på. Det kan jeg. Jeg havde selvfølgelig købt hotdogs og asparges. Det var sådan, at jeg vidste, at jeg tænkte, så gør jeg det ikke. Men jeg havde ikke styr på, hvad der skulle i, og det der med de friterede forsløg, det er jo også noget, det kom lige der, og jeg tænkte, ja, det er godt. Og så tænkte jeg, hvis dig der er løg, så bliver det lidt blødt, så har vi sådan 2 glas løg. Og det gør jo sådan set, at jeg synes, at jeg er i strålende humør nu. Altså i hvert fald bedre, end det står. Er der også noget glæde ved at give folk noget mad? Både ved at give dem noget mad, men det er også glæden ved at give, synes jeg, at den er meget stor for mig. Det er sådan, det jeg er drevet af. Jeg er skide dårlig til at tage imod, men jeg elsker at give alt, hvad jeg overhovedet kan. Cecilie Frøkær, hun tænker til mig, at hvis du kan give en røv væk, så gør du det. Og det er rigtigt. Jeg skal jo ikke være en rigeste mand på kirkegården. Og hvis jeg kan se, at der er nogen, der har mere brug for penge, end jeg har, så hjælper jeg. Det er ikke som, at man bare kommer og siger, at jeg skal have nogle penge. Jeg bestemmer selv, og jeg kan mærke det. Jeg kan mærke, når der er kvinder, der bliver udsat for noget, de skal udsættes for, eller nogen, der har det skidt, eller tænker sig, det kan jeg godt mærke, og så hjælper jeg. Det er vigtigt. Og så kan det godt være, at min kasket, den bliver belastet, eller et eller andet, ikke? Men det skal jeg nok styre. Så tager jeg noget ekstra. Og det er jo det, jeg skal passe på med i øjeblikket, ikke? Fordi at, der er ikke så meget saft i kroppen til. Og så prioriterer jeg simpelthen, hvad er det, jeg gerne vil være skarp til. Onsdag, torsdag, fredag, den her uge, der skal jeg ud og køre med foodtrucken, og næste uge er jeg ude på mandag til fredag med foodtrucken. Så er jeg fokus på det. Og så prøver jeg at være med at tage noget ind. Men så nogle gange så er der lige et foredrag, ikke? Og jeg kan godt lide at komme ud og et foredrag, for jeg ved, jeg rører mennesker, når jeg kommer ud, ikke? Og jeg ved, der er mange, der tænker, han er bare en klovn, ham der, han er bare en kok, ikke? Hvad fanden er det, ikke? Men jeg er meget mere end kokken, ikke? Og det er også, jeg prøver at fortælle, for eksempel nogle af mine samarbejdspartnere, dem der, hvor vi sælger potter og pander, at vi vil have mere kok. Det får I ikke. Køb min pande, hvis du har lyst til livet. Køb gryden, hvis du vil se magien i livet. Sgu ikke fordi jeg er tv-kok. Det er der alt for mange andre, eller Jamie Oliver og Gordon Ramsay, og hvad fanden vil jeg ikke. Dem har jeg jo ikke noget forhold til. Men jeg håber, folk tænker, jeg har sgu et forhold til ham, der den der følsomme bamsebjørn, der bare render rundt og slås lidt med livet. Så vi køber sgu hans pande, ikke? Så støtter vi den, og så ved vi, at han kan komme en tur på kokkeskole i Frankrig, eller et eller andet, ikke? Det er jo sådan, jeg synes, at tingene skal være. Jeg har ikke købt det, fordi jeg er kendt for tv. Det er jo pis. Det er som, at folk booker mig til mad, ikke? Hvis jeg kan høre, at det er fordi, at jeg er kendt, så kommer jeg ikke. Så vil du ikke. Det gider jeg ikke. Så de fandme booke mig, fordi jeg er god til at lave mad, for det er jeg. Mm. Det er ikke det andet der. Det er også derfor, jeg lavede en konfirmation her, hvor pigebarnet er multiallergiker. Og så i stedet for at lave noget til hende, og så lave noget til de andre, så lavede vi noget ud fra hendes ønsker og behov. Det var pisse fedt. Og jeg laver sgu ikke sådan nogle arrangementer ellers, men det havde jeg bare lyst til, fordi jeg vidste, hun blev glad. Så alle fik det samme? Ja, som hende. Der var ikke noget med noget. Og det var også derfor, at prøv, I skal ikke komme op og sige, at I ikke kan lide det. Jeg tænker så her, I spiser bare det, der bliver sat på bordet. Også mest for ligesom at respektere hende, at nu har hun været anderledes i altid, og hendes mor har knoklet rundt for at sørge for, når de skulle på lejrskole, så fik hun noget, der lignede, men det var altid noget andet, ikke? Den her dag, der spiste hun det samme som alle andre.
Det var fedt. Det var det handler om, det der med nogle gange. Tusind tak for i dag. Selv tak, Patrick. Det var Dejligt, du kom. simpelthen en fornøjelse. Og hold kæft, hvor var det lækkert. Det må du godt sige til dine venner.